Hej allesammen, velkommen til den her video. I dag skal vi lave et haul, fordi det er lang tid siden, og jeg har fået nogle ting hjem fra NAKD. Jeg har lavet sådan der try-on ting haul før, både uden NAKD, men også med NAKD. Og jeg har fået en kæmpe pakke hjem, som jeg lige kan vise jer. Som I nok kan se, så er den ret gigantisk. Så jeg har altså den her kæmpe papkasse, som jeg vil åbne sammen med jer, og dele hvad der er i, og prøve det på, og det hele, I får hele pakken i denne video, så jeg håber, I glæder jer alle sammen. Jeg tænker mig lige at sidde bag sådan der pakken, fordi... Ja, fordi den er stor. Og jeg er vildt hæs, sådan... Jeg var til gala her for den dag, hvor jeg måske sang lidt for højt med på sangene. Så det er nok derfor. Selvom jeg har åbnet mange pakker i mit liv, så er jeg ikke særlig god til det. Okay, der kom den. Lad os egentlig bare komme i sving. Okay, lad os starte med noget, jeg synes, der ser spændende ud. Jeg synes, det hele ser spændende ud, men lad os starte med den her kasse her med nogle sko i. Det her par sko, synes jeg, er voldhamrende nice. Hvis jeg siger, set sådan i Emilie Brittings kollektion, så er der sådan nogle sko, lidt lignende sådan nogle her, bare med sådan noget babylysrødt på. Og dem har jeg, og dem har været sygt glad for. Prøv lige at se det her print der på, og sådan det her beige, og en kæmpe kile af en hæl. Hvilket jeg godt kan lide, så jeg bliver lidt højere. Jeg er 1,64. Jeg vil gerne have været lidt højere, men det er fint nok. Jeg klarer den med nogle høje sko. Så de er voldhamrende fede. Altså, voldhamrende, det er et godt ord. Voldhamrende. Okidoki, så tænker jeg egentlig bare, at vi tager denne ting op her. Her i, der ligger en taske. Jeg kan lige pakke den op her. Bagefter man har åbnet en online pakke, så er ens værelse fuldstændig fyldt med plastikposer og ting og sager. Og det er forfærdeligt. Det er fantastisk at få pakker, men sådan bagefter, så er der bare alt for meget rod og rod op. Men den her taske, det er sådan en rød, fin lille taske med sådan en buckle, eller hvad man siger, som sådan åbner. Eller, ja, god forklaring, Jasmin. Det var satisfying, det der. Den er så fed, den her taske. Sådan rigtig fin, og så den er rød. Og så har den faktisk NAKD, så lidt sådan reklame også, når man går med den. Men jeg synes simpelthen, den var for fed til ikke at få den. Så jeg er rigtig farverig i dag, hvis I lige kan finde dem. Det er sådan en gul bluse, en rød taske og et par grønne bukser, så kører vi. Så tænker jeg, at vi går til noget tøj, for vi har ikke lige vist noget tøj nu, så ja. Lad os starte med denne søde nederdel, som jeg har fået hjem i sådan prikket materiale-agtigt her. Så fin nederdel. Altså, den her kommer jeg 100% til at passe. Man kan se allerede i taljen, at den kommer bare til at sidde super godt. Plus, den er sådan lidt længere end, end sådan lige normale små nederdele i sådan et her fedt. Og det kan jeg vildt godt lide, for jeg synes nogle gange, så bliver de lidt for korte. Og så elsker jeg bare det her sådan fedt af nederdel. Altså, sådan, jeg elsker, når det er sådan en crossover. Og jeg elsker det her print, der er på. Den er bare super nuttet, så den skal jeg nok få brugt, når det bliver lidt varmere end lige nu. Så har jeg fået et sæt hjem, som jeg meget gerne vil vise jer. Bukserne ser sådan ud. Det er sådan lidt hørmateriale, eller hvad man siger. Sådan lidt sådan grov bomuld-agtige ting. Virkelig, virkelig fede. Altså sådan virkelig, jeg håber virkelig, jeg kan passe dem her på, fordi så er der også en jakke til. Så det ligesom bliver mega fedt. Ja, det er lidt sådan en blazerjakke, hvis I kan fornemme det. Virkelig fed, og jeg elsker de her knapper der på, sådan lidt bedstemor fedt, synes jeg. Det er sådan lidt bedstemorjakke at sætte det her, og jeg elsker sådan noget. Jeg elsker, når det ser sådan lidt retro, og sådan lidt noget, min mormor ville have kunne gå i sine unge dage. Jeg elsker det. Ja, det var bare min mormors stil ud stadig. Så har jeg fået noget mega sæt hjem, som er sådan en lille strandkjole her. Det er ikke typisk mig at bestille sådan nogle her ting, men jeg har lige været på en rejse, hvor vi også fik sådan noget lidt beach wear-agtigt, og jeg var super vild med det. Sådan når man lige skal på stranden, og lige har en bikini indenunder, og så bare til sådan en fin lille kjole-ting udenpå. Og den er sygt flot. Den har sådan noget broderet, sådan lidt, hvad kalder man det, rosa farvet broderi på sig, og sådan bare hvid og lang, og har sådan knapper hele vejen ned af sig. Eller faktisk ned, og så har den sådan en lille sød slis. Så den er jo bare sygt flot. Også hvis man lige skal passe på, at man ikke får lidt for meget sol, så har den også lange ærmer, hvilket er mega nice. Især når det er sådan en luftig og lækker kjole her. Så har vi en sød lille top. Den her top, den ser godt nok lille ud, men alligevel ikke rigtigt, for den her er også ret lille, så det går. Den ser mega cute ud. Den har sådan knapper sådan ved brystet, og så har den lange ærmer, og så er den ikke crossover, så er den... Hvad hedder det? Så er den off-shoulder. Det er det, der hedder. Off-shoulder. Så har vi endnu en sød lille bitte top. Den her top, den er igen sådan en lille crop top-agtig. Men den her, den er stribet, og så er den også lige sådan lidt højere materiale. Kan vildt godt lide det her stof. Og så er den også sådan lidt stor i det, eller hvad man siger, den sidder ikke helt tæt på. Den ser bare mega luftig og lækker og dejlig og sød. Rigtig sommertop.
Det kan vi godt lide. Så har vi noget spændende her. Dette er et par hvide shorts. Jeg ved ikke helt, om I kan fornemme dem her, men I kan i hvert fald se det på. Det er sådan nogle rigtig flowy, eller hvad man siger. De er ret løse i det, og også i sådan høremateriale. Mega sådan, det er sådan lidt robust, sådan råt stof. Virkelig, virkelig søde shorts. Og ret luftige, hvilket jeg virkelig elsker her til sommer. Så fik jeg også noget, som ikke lige skriger sommer. Og så alligevel. Det er altid godt med nogle nye trøjer, og som det sommer, når man skal ud om aftenen og lave bål eller whatever. Den her er i hvert fald super sød. Den er sådan lidt kort i det, sådan lidt cropped, men alligevel ikke rigtig cropped. Kan godt lide den her længde. Og så har den den flotteste farve. Jeg elsker den her jordfarve, beige farve. Virkelig en dejlig trøje. Then we got a pair of shorts. Jeg skal også lige skynde mig at sige, at selvfølgelig er størrelser og links og pris og det hele skrevet ned i beskrivelsen, så I kan tjekke det hele ud. Plus jeg har en rabatkode, som jeg lige kan skrive over skærmen her. Så den synes jeg lige skal benytte jer af, mens den ligesom kan bruges. Så og så har vi et par shorts, og de her ser voldt flotte ud. Faktisk, jeg elsker farven på dem. Jeg elsker sådan, de går ind i taljen. Jeg kan se, at sådan, de kommer til at sidde godt på mig. Virkelig, virkelig fine, sådan mom fit, eller hvad man siger. Hvis I kender mom jeans, så er der også mom shorts, og dette er et par mom shorts. Så igen, jeg lever også lige min mors stil ud. Jeg har ikke nok i min egen, jeg lever også bare i alle mine forfædres stil ud. Så har vi tre ting endnu. We got a pair of pants, I think. Nej, det er så meget et par shorts, og jeg elsker at se længden på de her shorts. Virkelig, virkelig flotte. Jeg håber virkelig, jeg kommer til at kunne passe dem i taljen, for de ser lidt større ud end min talje. Jeg elsker også farven og det hele. Virkelig et par flotte shorts, synes jeg. Og så de er lidt længere end sådan normale shorts. Det er jeg faktisk begyndt rigtig godt at kunne lide. I stedet for alle ens shorts bare er helt op i nummer, går i sådan. Mest når man skal have sol, så er det okay, de er lidt korte, men sådan, det der er virkelig et par gode shorts, tænker jeg. Så har vi en sød bluse. Jeg elsker den her blå farve. Det er sådan en rigtig pastelfarve, som bare er mega flot. Så har den også sådan mega søde detaljer, både ved ærmerne, og den går ned i en V. Så har den faktisk også lidt åben ryg. Og så har den også sådan en bælte af ruffles, eller hvad det hedder, sådan noget her. Mega, mega fin top. Virkelig sommerlig og sød, og sådan også kan bruges til fest og sådan noget. Og bare til normale dage, så den er bare perfekt. Sidste item. Det kan vi lide. Vi har fået et par slap-af-bukser, og de ser voldhammer fede ud. What? Jeg ved ikke helt, om I kan fornemme det, men det har sådan lidt striber af en anden farve i sig, eller sådan, det er to forskellige farver. Kan ikke finde ud af at forklare det, men håber lige, I kunne se det der. Og så tror jeg også, de er sådan lidt højtallet i det, eller kan bruges højtallet. Så var der vist heller ikke mere i den papkasse. Virkelig noget fedt tøj af den her omgang. Jeg elsker at få nye ting hjem, og især for NAKD, fordi jeg synes, de har noget voldhammerende fedt tøj. Undskyld, jeg siger så meget voldhammerende. Det kommer sikkert til at stå overalt nede i kommentaren, at jeg skal lade være med det. Ja, de har noget fedt tøj, og jeg har selvfølgelig linket alt det her nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at tjekke noget derud. Og så er der også alt muligt andet info om rabatkode og størrelse og pris og ting og sager ned i beskrivelsen. Og det er sådan set alt for den her video. I må endelig like den her video, hvis I vil have flere hauls som dette. For det er lidt tid siden, jeg har lavet det, fordi der var nogen, der kommenterede, at du laver for mange hauls og ting og sager, så jeg holdt lige en pause. Plus jeg har ikke købt noget i lidt lang tid, føler jeg. Så ja, endelig like den her video, hvis I ønsker flere hauls, for så vil jeg elske at lave det. Og det er sådan set alt for den her video. Vi ses på min næste video. Ha' det godt indtil da. Pas på jer selv og elsk hinanden. Ja.